Paris. And that's also why we have built the Eiffel Tower in the city of Copenhagen to honor where this race will begin this year and where it will end. So hopefully for all of us, we will have a very wonderful race. We hope to see Danish riders on the podium again this year. Bienvenue au Tivoli et bon tour. Nu vil jeg bede jer om at kigge op mod hovedindgangen. For nu er vi kommet hen til det, hvor vi skal afsløre, hvem der nu bliver hovednavnet til vores dag her på onsdag. Og det skulle faktisk være tegnet på, at der dukker noget op. Hallo, hallo! Endnu bedre. Det glæder vi os til at pakke op, Pjerrot. Som sagt, det her det er hovednavnet, som kommer til at spille live på scenen heroppe bag ved os på onsdag under holdpræsentationen. Og Dennis, den intro tog jeg, fordi så får du vanskelighed med at pakke det her ud. Ja, vi skal måske understrege, at det er ikke hovednavnet, men et billede af hovednavnet, ellers så vil det blive en flad fornemmelse på mange områder. Ja, det går godt indtil nu. Det går meget godt det her. Skal vi sætte den ned? Det er meget bøvlet med mikrofon, ikke? Og vi værter slipper aldrig vores mikrofoner. Så, det er vist nu, vi er ved at være der. Nogen bud? Dansk præsident. Christoffer. Til at synge. Måske. Det er på hovedet. Wow. Lucas Graham, mine damer og herrer. Danmarks international kæmpe store kunstner og band Lucas Graham kommer her på scenen i Tivoli og spiller en markant rolle til den store officielle holdpræsentation. Det glæder vi os til. Og hvis I ikke allerede glæder jer, så så kan I godt begynde. Altså, jeg må bare sige, Dennis, at være her og altså mærke stemningen, Eiffeltårnen, kigge op på den scene, hvor det hele skal foregå på onsdag. Det bliver fedt. Og nu er det også blevet Tour de France temperatur her i Danmark. Præcis. I har hørt det fra introen Le Grand Depart, altså i Københavns gader fra på fredag, men onsdag aften kl. 18.30 et stort liveshow til hele verden, hvor de 22 hold vil blive præsenteret. Dennis og jeg har tærpet hele dagen, flere uger. Der er masser af navne, man skal have styr på, kan jeg godt hilse at sige. Vi har svedt, vi føler, vi er ved at være der. Ja, holdene er jo faktisk ikke sådan helt endeligt udtaget endnu, så nogen navne sidder vi og tærper på, uden helt at vide, om de bliver udtaget og sådan nogle ting, men ja, det skal jo også foregå på udenlandsk, så det sidder vi også og tærper lidt. Dennis tager lidt fransk, jeg holder mig til engelsk. Måske lidt spansk. Måske lidt spansk, ja. Men det kan være, man sidder derhjemme og tænker, ej, jeg fik ikke billet til at komme ind i Tivoli og opleve det her store show. Bare roligt, I kan stadig nå at opleve det på nært hold, hvis I har lyst til det. Det er sådan, at ruten, som Sofie også var lidt inde på, begynder allerede kl. 17.45. Hold busserne kommer til at blive parkeret ude på Islands Brygge et sted, og så kommer holdene i holdvis selvfølgelig til at køre over Lille Langebro ind forbi Rådhuspladsen omkring Axel Torv, og så kommer de ind af hovedindgangen hernede og skiftevis op på scenen til Dennis og jeg. Og på den her rute, ja, der kan man stå lige så tæt man vil. Der er selvfølgelig nogle afspærringer, man kan måske klappe hænderne ud af, hvor meget corona der som lige er inde over det i øjeblikket, måske lidt for meget. Og så kommer der til at være storskærmsarrangementer og masser af events og sjove tiltag. Det skal være en dejlig dag, en hyggelig aften. Og så kl. 18.30, Dennis. Så skal vi i gang heroppe. Så kl. 18.30, det er så der, hvor vi begynder at fyre op under de kameraer, der sender tv ud til hele verden. Fordi det er der, action begynder op på scenen her på plænen. Rytterne kommer jo altså ind, som Stine siger, holdvis. Hovedindgangen cykler herned igennem og kommer op i et hold ad gangen og bliver præsenteret op på scenen, hvor vi står og tager imod. Det er altså samtlige 22 hold, samtlige 8 rytter på samtlige 22 hold, så det er hele paraden af helte og verdensstjerner og kæmpe navne, som kommer herover og står. Vi kommer ikke til at tale med dem alle sammen, det har vi trods alt, det kan vi ikke nå, men vi udvælger selvfølgelig de største af stjernerne, de største profilerne og taler med dem. Og så er det jo altså en paradetur, hvor ikke kun rytterne kommer til at tage sig ud fra deres allersmukkeste og bedste side, det gør haven også her, Tivoli, og det gør tv-billederne. Vi har virkelig lagt os i selen for, at der kommer til at være stemning og storhed i alle tv-billederne. Det bliver billeder, der kommer til at vise
folkefest. Sådan nogle præsentationer, jeg har dækket mange af dem, kommenteret mange af dem, de kan godt, jeg er jo meget sådan pligtstof, de kan godt have en tendens til at blive lidt tunge og lidt lange. Vi har virkelig lagt os i selen for at gøre det her til et show, der oser af stemning og storhed og underholdning. Og de tre ord, stemning og storhed og underholdning, synes jeg også matcher meget godt med vores special guest på musikfronten, Lucas Graham. Jeg skal også lige sige, at allerede inden showet 18.30 vil der jo ske andre ting her i Tivoli. Der er masser at tage sig til for de gæster, som er kommet i haven her tidligere. Der er blandt andet en fotoudstilling. Niels Meilvang, fotograf, udstiller sine fantastiske billeder fra 20 år med Tour de France. Vi har interviewet også af Lars Werge. Der vil være fransk musik, Tivoli Ensemble. Der vil være Tivoli Garden, spiller både fransk og dansk musik. Og også en cykelparade med retro-cykler, retro-ryttere i retro-tøj. Så der er masser af underholdelser med for publikum. Det er faktisk kun os, der kan fucked up. Det er, og det lægger vi så i selen for ikke at gøre. Jeg tror, det var vores taletid, var det ikke det? Tak skal I have. Det er godt, at man kan se det.